Nu skal I høre om layoutet på en artikel, nærmere betegnet en feature. Vi har, som man kan se, et billede her. Det vil der tit være på en artikel, og den har noget at sige om selve handlingen i artiklen. Det man ser nedenunder, altså det her, det er selve rubrikken, altså overskriften. Men når vi snakker artikler, så hedder det en rubrik. Det man også skal vide, det er, at der under rubrikken er en manchet. Og dens formål er, at man kommer ind i teksten. Det er nærmest et lille resume af teksten. Altså, hvad kan vi forvente os af selve artiklen? Udover manchetten, så er der nogle andre små kendetegn for den her genre, og det er underrubrikker eller mellemrubrikker, som står imellem afsnittene, altså hvad kan vi forvente at læse nu i det næste afsnit i spalten. Desuden så kan man se, at der findes citater, som er sådan nogle udpluk fra selve teksten, og de har også til formål at få folk ind i teksten, at få læseren ind i teksten, og at man har lyst til at læse mere.